Har dem lige. Små anhold. Den på hjørne af, at når du går ind og lige finder forbyg. For det er svært til at sætte være. Til ham kort. Ja, har dem lidt op til højre. Når hun allerede kører. Har dem lidt op til den udvendige. Prøv hele tiden, om du kan flække dem lidt ud til højre. Flække dem udad. Har dem udad. Der er godt. Og prøv at lege med det hele tiden, også i værkstedet. Så du ikke forbøjer til venstre, men at du prøver at rette halsen mere ud og få frontpartiet ind. Ret lidt udad igen. Ja, godt. Hele tiden, men i værkstedet får vi. Så godt du kan. Kom med med hånden. Samme rytme. Godt. Sådan. Det var godt. Slap frem. Gør det igen. Det handler om ikke at afbryde rytmen, men regulere en hånd. Små anhold. Godt. Ikke for meget. Ja, ikke mere end det. Ikke mere end det. Men så tænk på rytmen, og han skal blive ved med at trave. Gå med med hånden. Ikke hænge i tøjlen. Gå med med hånden. Ja, rigtigt. Så ret op til højre tøjlen igen. Og så venstre bagben bedre ind under ham. Om igen. Hele tiden tænk, tag og giv, tag og giv. Bare jævn rytmeproces. Ja, godt. Tøjlen igen. Ret ham lige først. Først lige. Små anholdninger. Højre skulder ind. Godt, lad ham. Og tænk tøjle, sætte ind til mig. Sid lige over ham. Godt, ja, prøv bare. Prøv bare. Ikke for meget med det venstre tøjle. Mere venstre sjæl, der er traver. Sig efter på venstre. Sig efter på den indvendige. Ja, rigtig. Han er nødt til stadigvæk at kunne trave. Efter. Og ro. Det er okay. Og ro. Trave. Og prøv bare at sige forfart. Ja, godt. Det kører ret meget i vinkel. Ja, godt. Ret op igen. Det er jo ikke meget for at få værsædeform. Det er en 60-bordsform. Godt. Kom igen. Tænk nu på, at du bare fører forparten ind. Gå med hånden. Lad ham stå ud for bidens forparten ind. Ja, godt. Så ret op igen. Det er lige meget. Det er fuldstændig lige meget. Gør det bare igen. Tænk på hele tiden lidt af hvert, så du kan bibevare grundrytmen. Forparten ind.
med hånden. Begge hænder. Samle op. Og på kortsiden trav. Og så igen lidt shoulder ind. Lidt lige ud retning. Skulder ind. Lige ud retning. Trav. Venstre skulder ind. Og ikke for meget. Det er bare din grundvinkel. Og ret op. Ret lige op. Ret helt lige. Lige. Godt. Og skuldrene ind igen. Og ret op igen. Og skuldrene mere ind. Godt noget en gang mere. Godt. Og ret op igen. Så kan du ikke videre i den form igennem hjørnet. Men du får rettet op ind til hjørnet. Lige så du kommer ud af hjørnet forret. Og ret op. Og ret op. Skriv lidt. Godt. Og forfart lidt. Godt. Så ret op. Sådan. Super. Rigtig godt. Parade. Og igen her, der mangler jeg et drill fra dig af. Han lander simpelthen på fronten. Så du skal have en eller anden alarm, der siger, okay, parade. Han skal gå ind. Han skal gå ind hver gang, så han ikke lander der. Han skal gå ind. Han skal placere bagbenene ind under sig, ikke? Godt, trav igen, og parade lader sig til. Og parade. Undersjænkel, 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 parade. Okay, dampstå. Godt, klap. Det er så vigtigt, at du får fældet dit bagben ind under ham, så han kan bære sig. Kort her, løft mankestykket og vælve i nakken. Og balance, ikke? Godt, trav igen, lige spor. Og parade. Undersjænkel, luk hånden, sid mod. Du er driv, kan stå stille. Godt. Så tog han bare ned af. Trav. Parade. Driver du ind i paraden. Driv. Højre bag. Godt. Højre bagben. Fremad. Reguler fremad. Og ro. Og jeg har bare ikke. Jeg gør det. Glem. Så har du fået trappe. Næsten ned til skridt på nogle hurtige joggende skridt. Pisker du dig frem. Godt. Næsten ned til skridt. Og trav. Næsten ned til skridt. Og trav. Og der er for langsom ud. Og næsten ned til skridt. Og trav. Og det vi gør med den her øvelse, det er igen at optimere afskubbet. Næsten ned til skridt. Og trav. Og næsten ned til skridt. Og trav. Ja, og næsten ned til skridt. Og trav. Ja, godt, super. Og parade på kortsiden. Ja. Tanken var der i hvert fald. Men jeg tænker, undersøgelsen, den manglede lidt, ikke? Så det var fint, du tænkte på parade. Det var det, du skulle. Men du skal kæmpe mere end undersøgelsen. Så er det ikke så han går. Du skal gå fortjent ind i afkortningen. Og selvfølgelig kan du mærke, at tættere du kommer på den sidste fase, den sidste trin, så hjælper det. Det skal han gerne have ud af det. Og så ser Volden den trav. Og der kan du godt stadigvæk ændre linjen der. Arbejde med næsten ned til skridt nu. Og trav. Frem. Godt. Næsten ned til skridt. Og frem. Og næsten ned til skridt. Og frem. Det kan hænge i tøjlen. Du skal også give efter. Godt. Og næsten ned til skridt. Og trav. Det er selve afskubbet og anholdning i afskub, jeg tænker på her, ikke også, ikke? Og parade på kortsiden med undersjænkel. Venstre bag.
om at blive spænding i at blive spørgsmål om at blive energi. Og så samtidig med så teknisk set, så holder man løs i nakken, sådan så at du undgår modstand på tøjlen. Lige præcis, at du får den proces til at hænge sammen. Men nogle gange så er man nødt til at arbejde lidt på det ene, og så lidt på det andet, og så bliver det sammen. Kommer der en verdensstjerne, som vi har fået signet, som er ekspert. Sengeligninger. Hvordan er de? Jeg er mere interesseret i, at du ændrer vinkel, så du har fronten til at lede bagparten, ikke måske hårsbredde eller mere. Så er det mere ind under det. Og så bare ride lidt lige ud nu. Helt løser i nakken. Og venstre sædeben igen og til siden. Godt, og lige igen. Højre volte. Ret op til venstre tøjlen. Kvik. Godt, og til siden. Mere til siden. Og ride lige ud igen. Lige så snart begynder at krumle den. Og så vil det igen. Højre volte igen. Heldigvis ikke. Altså, hvis du er noget gået, så er det skræmmende, hvad du siger. Der må sige, at liv have det lidt værre, ikke? Så du får højre skulder mere på plads. Løs i nakken til siden igen. Venstre ben, højre tøjle. Godt, fint. Ret op. Rid lige ud. Venstre volte. Højre skulder ind på plads. Tænk her i de skuldre der. Godt. Og til siden nu. Godt, og lige ud. Sådan. Lige ud. Godt. Lidt stikker. Godt. Og til siden. Jeg har stadig lidt for faktisk. Og de er ved at flyve lidt igen. Og jeg fatter ikke helt, hvordan det er. Vi skal være unge igen. Nu er jeg blevet over 30. Og så er det lidt. Så kan det godt være, at han ikke er så balanceret, så jeg kan Og det var lige der, hvor de var der. Altså, det var lige der, hvor de havde været på Ja, lidt retur. Nej. Og det kan altså ikke op. De der Iceman. Ja, det er t-shirt.